Hej Facebook. Vi har fået huset her på Havhusvej 9 til salg, hvor du altså har mulighed for at få den her fantastiske udsigt til havet og Kalø Slotsruin, som I kan se bag mig. Hvis du ønsker at høre mere om ejendommen her, så kontakt os endelig på 86 37 37 11.